Hej, jeg hedder Per fra Ringsted Motor, og jeg vil lige fortælle lidt om vores benzin. Der er jo 10% bioetanol i benzinen, og det har nogle uheldige virkninger på dem, der kører motorcykel, der ikke kører hver dag. Her har vi tappet af fra en motorcykel, hvor benzinen er blevet 2-3 måneder gammel. Hvis man fokuserer hernede i bunden, så vil man kunne se, at der er vand i systemet. Her har vi et produkt fra Liqui Moly, som kan modvirke de uheldige virkninger med bioetanol i benzinen. Produktet fungerer på den her måde, at man lige tager og klemmer den på midten her. Så kommer der væske op i kammeret til en helt fuld, der er til 20 liter. Nu er det her en 12 liters tank, så jeg tager bare halvdelen og hælder i benzinen. Man kan ikke reparere på benzinen, men man kan forebygge, så det ikke sker.